Omkredsen af Tinas rektangulær have er 60 meter. Hvis længden af haven er 2 gange bredden, hvad er så længden og bredden af haven? Vi tegner Tinas have her. Det er et rektankel, det står der i opgaven, og det ser nogenlunde sådan her ud. Det er bredden her til venstre, og hvis det er bredden, så er det også bredden her til højre. Det er længden her, og længden af haven er 2 gange bredden. Hvis bredden her er W, så er længden 2W. Det er 2 gange bredden. Det er også 2W her nederst. Hvad er omkredsen af haven? Omkredsen er W plus W plus 2W plus 2W. Vi skriver det lige ned. Omkredsen af haven er W plus 2W plus W plus 2W. Og hvad giver det? Det er W plus 2W, som er 3W, plus W er 4W, og 2W mere er 6W. Det er altså lige med 6W. Det er omkredsen udtrykt med bredden. Der står også, at omkredsen er 60 meter. Det er 60 meter. Omkredsen er 6W, og det er lige med 60, hvis vi regner det hele i enheder af meter. Nu har vi ligningen 6W er lige med 60. Og vi kan dividere begge sider af ligningen med 6. Vi får bare et W på venstre side. 6W divideret med 6 er bare W. 60 divideret med 6 er 10. Vi har altså, at W er lige med 10. Bredden af haven er 10. Det er afstanden her, som er 10. Hvad er så længden af haven? Det er 2 gange bredden. Det er lige med 20. Længden er lige med 20. Og så er vi færdige. Tinas have har en længde på 20 meter, og bredden er 10 meter.